Er vi nede på Computercaféen her på en fredag eftermiddag. Solen skinner i maj i april måned, og vi er ved at lave en lille konkurrence med hostler og flødeboller. Og vi beder førstemanden Blind om at komme op og hente sin ration af hostler og flødebolle. Og næste mand, det skal gå meget hurtigere. Og så starter konkurrencen lige om et øjeblik. Nogen pause på. Ja. Ja, det går fint. En hostler og en flødebolle. Ja. Og det er ganske gratis. Nu er vi 12 kompetenter. Det er sgu da åndspærre, mand. Og det vil så sige, at reglen er, hør godt efter, for jeg siger det kun én gang. Nej, ikke nu. Reglen er, at når man er færdig med at spise flødebollen og er helt tom i munden, så drikker man hostleren og skyller den ned. Og når man så mener, man er helt færdig, så stiller man det ned på gulvet foran sig og træder 2 skridt frem. Så er det tydeligt at se, hvem der kommer først. Er det forstået? Vinderen får et gratis natløb. Nummer 2 får 4 gratis timer. Og nummer 3 får 2 gratis timer. Er I med på den? Ja. Okay. Og du tager 10 på sekunder. Vi har lige Christian med som tidtager. Ja, så kan I starte med at åbne for hostleren. Og den skal jo være klar. Er alle sammen klar? Vi er 12 deltagere. Og 3, 2, 1. Sæt i gang! Og det hele skal spises. Yep. Også dig, Morten Larsen. Alt sammen. Ja, det er fint, Fox, det der. Sådan. Du på fingrene. Der skal ikke være noget på fingrene. Altså, flødebollen skal nydes jo. Stille og roligt. Se, Goofy, han nyder det. Han får det hele med på fingrene. Sådan der. Ja, og der er vi i gang med hostleren allerede. Den er snart færdig, kan jeg se. Der er en til der. Ja, det ser godt ud. Hvem skal have gratis natløb? Hvem skal vinde natløbet? Det skal Mr. Fox. Yes, den er godtaget. Nummer 2, Mike. Blind. Nummer 3 bliver Goofy. Sådan, ja, det er Goofy nummer 4. Kan vi lige give en hånd til alle sammen? Det var meget, meget, meget flot, det der. Det var ikke godt nok. Vi skal have nummer. Så skal I lige finde dåserne og samle sammen. Og pappe skal i kassen. Er der nogen, der er dårlige? Vi skal have nummer. Hvad siger Blej? Vi skal have nummer en gang til. Hvad skal vi have en gang til? Ja, frisk. De kan jo ikke klare det. Skal vi ved? Nej, det tror jeg ikke. Det var flot.